Ja, her har vi en selvvindingskasse, der er malet grøn i samme farve som drivhuset. Det kan man så synes om, hvad man vil, men jeg synes, den hvide, den var lige hård nok at kigge på, i forhold til alt det grønne. Angående tomater, så skal de jo helst plantes i jord og ikke have så meget vand for at få noget smag. Men jeg har prøvet her med Gemini-tomater og nogle gule tomater, og begge to, de smager ikke af noget som helst. Så det har ikke været succesfuldt. Jeg har så prøvet med spande her. Her har vi en 20 liter spand, ganske almindelig spand med et hul i bunden. Og prøve at dyrke agurker, og det er gået rigtig fint. Problemet er, at fordampningen er simpelthen for stor, de bruger for meget vand, så agurkerne er flere gange været ved at udtørre, og derfor er hele produktionen faktisk gået i stå og sat tilbage i en uge eller mere. Så hvis man har med spanden, så skal man vande 2 gange, eller så skal man vande 1 gang ved normalt. Så derfor så vil jeg sige, at et automatisk vandingsanlæg vil være rigtig godt, hvis man bruger spande, eller skal de være lidt større. Her har jeg så prøvet at bruge en større galvaniseret eller zinkbalje med 50 liter, og det har altså været langt bedre for fugtigheden at kunne holde sig, og den er ikke blevet ramt af tørke i samme grad som de 20 liter spande. Det har også gjort, at planten ligesom virker stærkere og sundere på grund af den øgede jordmængde. Om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Her har vi så en, hvor at der er betydeligt mindre jord, og her kan man se, at planten også er betydeligt sværere i det, men udbyttet er faktisk rigtig fint. Så jeg vil foreslå, at man har nogle ordentlige baljer med noget jord i, som kan holde på fugten, og eventuelt lægge noget overdækning, så fordampningen er så stor. Ellers så skal man faktisk have automatisk vandingsanlæg, vil jeg foreslå. For ikke at lige pludselig de kommer i underskud. Der sker jo det, når de kommer i underskud, så tager planten og ligesom stopper med at udvikle. Og det ender jo så med, at det er sådan små tørre strimler, hvor at der skulle have været en agurk i stedet for. Så derfor masser af vand til agurkerne.